Potsdamer Platz er et af Berlins mest trafikerede områder. Pladsen samler de gamle Øst- og Vestberlin og er med sine store nybyggerier et af verdens mest markante områder. Det olympiske stadion blev opført i 1934 af Hitler og af tegnearkitekten Werner March. I dag har stadionet en kapacitet på knap 75.000 sædepladser. Olympiastadion ligger i bydelen Charlottenburg-Wilmersdorf i det tidligere Vestberlin. Det er hjemmebane for fodboldklubben Hertha BSC Berlin. Berlinmuren blev opført i 1961 den 12. august. Den blev opført af vesttyskerne. Med den mur delte man Berlin i to, Øst- og Vestberlin. Muren faldt igen i 1989 den 9. november efter godt 28 år. Brandenburger Tor er en af Berlins allerstørste bygningsværker og var tidligere byport for Berlin. Porten er lavet i 1788 og har siden været en af de største turistattraktioner i byen. Det er et museum, der omhandler Berlins historie de sidste 800 år. Det viser, hvordan Berlin er vokset op siden da, og hvordan folk har levet under de 2 verdenskrige. Rigsdagsbygningen i Berlin har været sæde for rigsdagen i det tyske kejserrige fra 1894 til 1933 og har fra 1999 været parlamentsbygning for forbundsdagen. Hohenschönhausen var et østtysk fængsel. Stasi overtog fængslet i 1951, hvor det før havde været en koncentrationslejr. Efter at Østtyskland blev en del af FN, skulle de fremover overholde mennesker- og fangerettigheder. Det medførte, at Stasi stoppede den fysiske tortur og i stedet gik i gang med nedbrydelsen af psyken, altså psykisk tortur. Berliner Fernsehturm er et stort tv-tårn, der står i midten af Berlin. Tårnet blev opført mellem 1965 og 1969 af DDR, som brugte det som et symbol på dem selv, DDR og Østberlin. Tårnet var samtidig en påmindelse til Vestberlinerne om Østberlin. Tårnet er 368 meter højt og er den 4. største fritstående konstruktion i Europa. KaDeWe står for Kaufhaus des Westens. Det er et stort magasin, hvor man både kan købe tøj, mad og meget andet. KaDeWe er over 60.000 kvadratmeter stort, har et sortiment på over 380.000 varer og omkring 50.000 kunder dagligt. Checkpoint Charlie var den mest kendte af grænseovergangene mellem Øst- og Vestberlin, mens byen var delt fra 1945 til 1990. Den lå på Friedrichstraße på grænsen mellem den sovjetiske og den amerikanske sektor.